Bullseye. Hej og velkommen til endnu et afsnit med GTA IB, en Let's Play, episode 2 med NGG Niklas. Jeg har spillet et par baner siden sidst, og det vil jeg nok fortsætte med sådan at spille lidt, og så optage lidt, spille lidt og optage lidt. Så jeg er gået i gang med en mission her, hvor jeg skal fange en anden, der hedder Ivan. Ja, og så vil jeg lige sige, at hvis I hører en hund, så er min hund, der er lidt mongol, så I skal ikke tage af den. Men ja, jeg vil så spille lidt GTA igen i dag. Jeg skal fange ham der, Ivan der. Jeg skal nok også smadre ham. For min chef, Wailed, eller sådan noget. Jeg kan ikke lide Vlad don't like you no more, man! He's nothing in this town! Don't do this for him! Så... jeg vil løbe efter ham og smadre ham. Fuck. Det er der skal jeg skyde på. You're fast one, aren't you? Skete ikke en skid. Ja. Ligesom jeg sagde i sidste episode, jeg vil nok tage to missioner per episode. Så jeg vil selvfølgelig tage to missioner. To missioner i den her episode. Jeg har altså lige startet på en af dem, men jeg håber jeg ikke, I bliver sure over eller noget. Fordi jeg har kun lige kørt over til der, hvor jeg skulle være. Og sådan noget. Så... there ain't nowhere left for you to run. Lidt spasserhund jeg har, men sådan er det. Skal jeg prøve. Oops. Jeg dræbte ham. Og hvad er man efter 2040? God løn alligevel. Ah fuck, det dør jeg på der. Ja, det gjorde jeg. Pis. Nå, men missionen er gennemført, så... det er altid noget. Yes. Så jeg vil lige drikke noget soda. Og så er det så bare... jeg tror jeg vil tage Little Jacobs mission nu. Jeg ved sgu ikke helt. Det var forkert ikke. Ja, indtil videre har jeg kun den her hoved på. Jeg har ikke sådan helt pinde. Hurra. Så hvad vil jeg lige køre den vej? Her. Jeg gider ikke se filmen, så det kommer ind til. Jeg skal lige se, hvad det var, der stod, så vi lige kan finde det her.
Okay, 7% allerede. To missioner beta. Am I taking this way? This herb don't do too well for my honor, my eye. You need. Vi har egentlig her, så det tager vi. I'm sure. You might not keep the windows closed. Keep the ganja in the car. Hot box, see? So what's the deal? I'm buying some Cali off a new sauce, you know? Don't know if it's all this herb, but I made a paradise, I don't trust them. Who arranged this deal? So some armor shot in the car. Bad man known them a long time, but I think them faced it. If this goes wrong, you know what kind of shit bad man gonna lay upon them door, you know? They're not gonna lose. You think this is a server? I don't know. Jeg sad og smidte går og potter for mods og nye biler og sådan noget, men det gik sgu ikke så godt. Og jeg fik sådan en, der spurgte en hendes biler. Men det var sådan et program for sig selv, så jeg synes ikke, det var særlig godt, så jeg gider ikke helt at bruge det. Det er det, der er det der. Stop da. Men jeg kan lige prøve at åbne det lige om lidt, så I lige prøver at se det. Så skal jeg bare lige ud og spille, så jeg kan gøre det. Se, hvad det er for noget, jeg har kendt. Det er sådan kun med biler og motorcykler og både og biler. Bla bla bla. Men hvad er det, der er så frem af det? Så... ja. Det er fint. Så... ja, her. Står du og skyder på mig, hva'? Gør du det? Står du og skyder på mig, hva'? Ah, fuck. Det er det bare. Så, bare efter de der. Narkosælger. Så lige have en bil. Jeg vil gerne have haft en anden farve, men det er lige meget. Jeg skal bare klare mig her. Ja. Så. I got them. Lidt dårligt, man kan gøre det der. Fuck det. Respect. Det er lort, når der regner i spillet, så bliver bilerne næsten. Så især den der slider helt vildt. Åh, oh, undskyld. Undskyld. Ja,
måske ikke lige tage af, så... Det kan godt være, at jeg skal tage den anden vej, fordi den er blevet et stykke rakkere. Eller længere. Nej. Ja. Kom ind over, kære lager ind! The wrong phone is here, people! And they ain't gonna let you play. Party smash! Here we be. Are you with me, brother? So. Without them trying to get involved, IF99 is your home of funk and Afrobeats. Bobby Moore! Yeah. Nico! Stopper jeg lige her. Kig, hvad jeg kan gøre. Hey, han stiller sig bare deroppe. Det er jo færdigt. Ja, cool shot, brother Nico! Kom her! Alright, bror, get behind me! Ja, kom nu, mand! Slap op, mand! We can't get a shot by the boy. Check the window. You see him up there? Someone soon turn up. So we're fatty. They died. Skulle jeg bare lige køre ham hjem? Så... Yes, Ricky, I'll turn him back at the cafe, I think. Real bad man gonna be happy with this sad thing. Januar. Thank you, my brother. Don't mention, this is a pleasure. I look out for bad man like how you look out for raw man. He's my cousin. Blood for the thickest part there is, you know? Light is not always an easy thing in a staff. Come on, I'll come to show you, man. Jacob, kid, Jacob, shoulder, etc, etc. It's always logical, but I like follow. See? That idea? Orders are sometimes hard. You must be sure you agree before you follow. I have. He let me up, let's go. Nej, jeg fandt sådan en motorbil, jeg hellere vil have. I have made that mistake myself a long time ago. Kareem, I know you're right, you know, brother. But Batman is my bro. I follow him wherever. Get the real answer about the range with radio carbon date. For a small fee, we'll save the RC. Carbon dating and personal research. It's time for
Så. We're there. Thanks for everything. Keep this little something and say, yo, we appreciate your assistance, see? We talk to you soon. See you later. Som jeg har sagt til jer, jeg vil tage hver episode, så men, jeg tænker lige, at der er sgu lige en ekstra lidt. Nej, nej, jeg har ikke heller ikke tid på, hvad der bliver optaget. Så det her bliver en lang episode, hvis det ja. Eller er den der mus? Så den skal. Jo. Der er også 1000 kroner. Woo, fedt. Okay, nu lagger det. Det er rimelig meget. Kan jeg stoppe det? Fuck, det lagger. Nå, men jeg vil lige vise jer det der program der, så jeg går lige ud. Okay, jeg kan ikke få det til at virke. Nu har jeg lige prøvet at være ved min skærm og sådan noget, og så... Det virker ikke. Men jeg vil slutte optagelsen for i dag, så... Ja. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Og det er en brand nok videre at se med, og jeg håber da, I like og... Subscribe og sådan noget til videoen om min kanal, og ja. Så jeg vil bare sige tak. Og tak fordi I så med. I må ses en anden dag.